Ja, men velkommen til. Velkommen til Midtkiss World. Og lige nu, der tager vi lige et hurtigt spil her af det her agency. Så skal vi lige have noget opvarmning. Ja, ja, vi skyder bare lige den ned her. Fint nok. Vi skal have lidt opvarmning, og skal vi lige have ham der? Det er jo... Nej, det er lige meget. Det er også kun opvarmning. Sådan, så fik jeg lige nakket ham. Og så blev jeg selvfølgelig også lige nakket. Det er også lige meget. Vi vil have den der. Så vi ligesom har lidt her. Ikke godt. Ja, hop du bare ud. Sådan der. Så lægger vi, og vi starter op ud med lidt spændende her. Jeg havde set ham, men ikke var ikke dygtig nok. Sådan, og smadrer ham på igennem glas og det hele. Ej, jeg er da elendig til det. Eller er jeg? Eller også de bare gode. Jeg fik da en, men det var ikke godt nok. Jeg skulle ellers have haft nogle flere. Sådan der en gang. Jeg skal lige have... Sådan der. Ej, hvor er det ærgerligt. Så må vi lige have den her. Tager den herover. Er der noget? Oh, så piper den. Yes. Ej, okay. Ups. Hold nu for ære. Nå. Your team is in the lead. Keep ja, it up. Ja, det er fint. Nu skal vi lige have sikret os, at... Your enemies are winning. Ja, ja. Det klarer vi. Ej, prøv nu lige at styre den lys der. Hvad er det, der sker? And looks like the enemies are the first to reach halfway. Øj, mand. Ah, hvor vi lige ud og så her. Kan vi det? Yes, sådan der, mand. Kan vi? Venter vi? Ej, hvor er det dårligt, mand, for jeg ikke engang får reloadet. Ej. Det var da et meget godt sted at stå. Lige heroppe. Jeg sikrer os, at... kan vi det? Det er dårligt, mand. Jeg skal altså have mig en... Så prøver vi sådan en i stedet for. Kan vi måske få noget af den? Det finder vi lige om lidt. Måske. Kan vi ikke engang komme ud? Jo, det kan jeg godt, men jeg... tænker, at... mand. Jeg havde set mig. 240 km i timen. Ej, og det er også, mand. Ej, igen 240 km i timen. Hold. Sådan der. Sådan der, mand.
ja, nu har jeg lige fået smidt eller dræbt 3 stykker. Øj, og så havde jeg selvfølgelig lige pøv og bum. Ej, pøv. Nå, det var lige en hurtig en til jer. Og jeg håber, I nød. Så på gensyn i næste video.